Hey, hvad så folkens, velkommen til Heldan og som Daily Stews kanal, halløj ting. Ja. Yeah. Vi sidder og spiller det, der hedder Paracel Island. Det vil sige, at som I kan se, så står den på hardcore. Der er et specielt world seed, vi bruger. Og hvis der er nogen af jer, der følger Syndicate, så kender I helt sikkert serien. Dog, planen er, at vi lægger det her ud cirka hver anden dag, vel at mærke. Vi kommer til at følge hinanden og snakke med hinanden over TS på samme tid, men vi er ikke på samme verden. Det her det er ræset om at dræbe Enderdragen, og vi har kun et liv. Ellers er vi fucked. Så ja, er du klar til at klikke create? Jeg er klar. Jamen, create nu. Og det skal siges, at vi også udfordrer jer seere til at være med og følge se, at I også kan være med til at følge med fra med at lave det med jeres. I får seedet af det, og så får I samme udfordring med, at I også skal lægge et episode ud. Så ja. Så skal I se, om I kan nå at vinde over os, eller være med i ræset. Men hovedsageligt vores ræs, det er mellem Danish og jeg. Men vi vil da gerne se så mange som muligt være med. Det gør også meget. Jo, selvfølgelig. Det gør meget sjovt for nogle viewers med ind over det også. Ja, jamen 100%. Fordi som sagt, vi sidder ikke i samme verden, men eller på en måde jo. Men det bliver meget sjovt at se, hvordan vi bærer det er forskelligt ad med, hvad vi prioriterer først og sådan lidt af hvert. Og husk, vi har kun et liv, ellers er vi fucked. Jeg har startet med hunden. Ja, det starter man med. Så, ja. Jeg slog hundene! Nej! Det gjorde du ikke vel? Jeg kom til at slå hunden. Nej. Jeg står over på en seat, jeg vil have. Nej. Er du død? Muligvis den dårligste start overhovedet. Er du død? Nej. Heldigvis ikke, men de står og bare mega piss på mig. Yes. Nej. Hvor er du? Sorry, du sagde, hvor kæft en idiot du er. Hvad gør jeg? Er du nødt til at slå dem ihjel? De bliver ikke glade. Nej, min hund! De bliver ikke glade på dig, dude. Du er nødt til at gøre det. Du er nødt til at ende deres liv. No! De vil ikke være dine venner mere. No, stakkels hunden. Altså, det er enten stakkels dig eller stakkels hunden. Hvad vil du det er rigtigt. Og undskyld. Nej. Stakkels hund. Jeg var også lige ved at flække en af mine. Det var sådan, så var jeg i gang med at smadre noget sugarcane, så er der en af hundene, der løber nærmest lige foran. Det er lige præcis det, der skete med mig. Jeg var ved at nakke seeds. Jamen, det var det samme her. Med at en af hundene også stod ved seeds, og jeg var sådan, nope. Jeg går ikke efter det der seed. Fuck af. Den kom bare ned foran mig lige pludselig. Nej, det er den dårligste start overhovedet. det er så dejligt. Har du lagt mærke til den bygning, der er nede i vandet? Men hvor? På sydsiden. Der er en bygning nede under vandet. Jeg kan se vinduer og sådan noget inde. What? Ja. Men det er jo... Har du ikke fundet? Nej, vi har prøvet at kigge. Jeg kan ikke se den. På sydøstsiden. Ja. Så vi skulle i gang med det. Det kører her godt for... Jeg har en ret solid start, vil jeg sige. Hvad med dig?
Super start. Ja, ja. Det er jeg glad for at høre. Og det kører bare for dig, det. Hvad siger du? Og det kører bare for dig og det hele, og... Jamen, det kører fantastisk. Jamen, det var lige det, jeg tænkte, altså... Du kunne ikke have fået en bedre start, eller hvad? Overhovedet ikke. Det har aldrig gjort bedre for mig. Jamen, jeg tænkte det nok. Jeg tænkte det nok. Men hvor, hvor siger du, den der bygning er? Sydøststiden. Den er ikke særlig langt fra mig, i hvert fald. Den burde da også være der ved dig. Jamen, altså... Det burde den da. Sådan en lille bygning nede på havbunden. Under the sea. Under the sea. Åh, ja. Jeg håber på, at jeg kan få mig noget æbleværk eller alt andet. Nå, men hvordan går det ellers, folkens derude? Jeg håber, som jeg også har sagt, jeg håber, der er mange af jer, der vil være med på den her udfordring her, og være med til det her, der... Jeg tænker, det kunne være rigtig sjovt. Og, altså, så kan I være med lige fra starten af, og sådan lidt af hver. Så jeg håber, der er mange af jer, der griber chancen og ja, udfordrer. Og er med i the race. Og så må I med mere end gerne fyre mig et hashtag på Twitter eller et eller andet med, hey, helte, jeg er også med i racet. Eller et eller andet. Ved du hvad, jeg tror, vi laver... Dude, jeg tænker på, at vi skal lave et eller andet Twitter-hashtag eller et eller andet. Så at, det synes jeg var det. Som folk kan være med til at bruge, så at... At vi har en chance for, at vi også kan følge med i andre. Så det var god idé. At vi ligesom kan følge med i, hvordan andre klarer det. Så jeg tænker, vi fyrer hashtag det danske race, eller dansk Paracel Island. Jeg tænker bare, det er Paracel Island, om det bliver for langt. Jo. Så tænker jeg bare, haha Danish. Det hashtagget, I skal bruge, haha Danish. Fordi du har haft den bedste start so far. Eller bedste start overhovedet, man kan være. Ja. Jeg meget undskyld, at jeg er lige nødt til at ændre det her, men jeg ved ikke hvorfor. At det her, det er så lavt. Hold nu, det var en dårlig start. Er de stadigvæk sure på det? Jeg har slået dem alle sammen ihjel. Det blev jeg nødt til. Altså, hvordan fik du dræbt dem alle? Jeg var ude i vandet, og så kunne jeg ud efter mig, så kunne jeg slå dem. Så jeg også miste her meget. Hvor mange HP har du tilbage? Jeg har fuld HP, men jeg har lige nu 4 hunger bars tilbage. Og 2 æbler. Men på grund af det hardcore, så regainer man ikke, vel? Liv jo. Gør man? Ja, bare. Okay. Fordi de havde slået mig en gang, og det har jeg regen igen. Okay, super, super. Jeg tror kun, det er ultra hardcore. Nå, ja. Men så du har bare fået den bedste start, kan jeg høre. Den allerbedste, man overhovedet kunne tænke sig. Ja, totalt, mand. Og vi må gerne tage ud til for eksempel den anden ø og sådan lidt af hvert, fordi... Ja, altså målet er jo, at vi egentlig bare skal nakke, selve... Ja, Ender Dragon først. Ender Dragon. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er... Åh, kunne du væk, din fucking hund? Hvorfor er jeg... Jeg er så nervøs, fordi når hunden render rundt i nærheden af en. Det kan jeg ikke opstå. Jeg tager lige og lukker mig til, så at hunden ikke har en chance for at komme ned i den grotte, jeg skal til at mit hjem. Så jeg ikke kommer til at lave en Danish. det kommer det til at hedde. Og have en dårlig start fremover på en ny serie, når jeg laver det af de forskellige ting.
Hvis jeg har en dårlig start, så vil jeg fremover kalde det, ah, men altså, jeg har en Danish. Sådan, jamen, jeg elsker også dig, mate. Jamen, jeg hader bare det der med, at man sidder der, og så laver man en Danish. Fanden, det er bare så, det er så surt, det er. Under the sea. Nå, lad os få lavet os noget charcoal her. Så. Og de her videoer, de skal max være 20 minutter lange. Ja. Nej, men det er reglerne. Vi må kun lave 20 minutter ad gangen. Okay. Så når vi er færdige, så ja. Ja, så må vi først igen, når vi kommer ind igen sammen. Ja, så må vi først næste gang. Vi må ikke sidde og spille det her off, hvis en af os skulle dø. Nej, det er rigtigt. Så. Nej, men altså, men generelt er reglerne også, at de skal være 20 minutter lange. Okay. Nå, men og så det der med at have en okay start, det hedder at lave en helte. Så folkens, jeg vil også gerne have, at når I starter jeres, at I fortæller, om I har fået en helte, eller om I har fået en Danish. Okay, jeg går med til den så. Ja, nu hvor den faktisk er en del af udfordringen, at I skal fortælle, ja, om I har lavet en Danish, eller om I har lavet en helte. Så er det ved at blive nat. Ja, jeg er allerede i gang med at fyre torches rundt. Ja, same. Jeg er i fuld charcoal produktion her nu. Fordi at, ja, det, der skal bare charcoal ASAP. Jeg har dog ikke særlig meget mad, andet end men jeg var så heldig, at jeg har fået 2 seeds ud af planterne. Fik du også kun 2 ud af dem? Ja. Men altså, det er sgu i orden, og altså, det er bedre end ingenting. Det er rigtigt. Altså, Tom han fik vist ingen seeds ud af det. Til at starte med eller noget, det var ret trist. Jeg skal skynde mig. Jeg skal nå at lege hele lortet op. Yes, jeg fandt mig et æble. Lækkert. Men altså, det er så vigtigt, der. Fordi jeg er den type, der helst ikke vil have min hungerbar gå ned. Men det er også hovedsageligt, fordi du skal jo tænke på, at du har en usynlig saturation bar ved dit liv. Som at hvis du hele tiden holder den oppe, så kan du sagtens tåle og tage lidt skader lidt af hvad. Det er jeg. Hvor at hvis du lader den ryge ned, så kan du ikke så bruger du direkte fra din hunger. Så på den her måde her, så bygger jeg, at jeg sagtens kan miste lidt, og ved tilfælde også vælge at løbe lidt. Og jeg vil have lightet det hele op. Gør det vel? Hvad med dig? Jeg har fået lightet det op nu, så jeg prøver at få nogle flere æbler nu. Altså til at starte med, der er det bare og holde det hele kørende, og egentlig bare sørge for, at alting er sikkert. Der kan man så sige, du er heldig, at du har slået dine ulve ihjel. Jeg skal stadigvæk være lidt... Og du skal være lidt cautious med at ikke ramme dem. Ja, fordi... Men du har gav mindst, hvis du skulle gå hen og få noget spawns. Ja, jeg altid benytte mig af dem.
Jeg tager og laver mig et stensvær til at starte med. Pure caution. Sådan her. Så har vi... Så er der stentools herovre. Hvad med dig? Jeg er ikke rundt med en stenpickaxe i PT. Hmm. Går under planter mine træer igen. Jeg skal det er noget af det vigtigste. Det er simpelthen bare at få sin, sin oaktræ og op og køre og hele lortet. Så. 4 hunger points. Og det værste er jo, det er på det sværeste niveau. Og altså, du dør, hvis du ikke kan holde den op. Det vil være så dårligt, der, hvis jeg dør i første afsnit. Nej, du har cirka 4 minutter til... Overlever du 4 minutter, så overlever du første episode. Det er rigtigt nok. 4 minutter nu, vi kan gøre det. Ej, jeg kan se et æble. Og by the way, folkens, husk at tjekke Danish ud. Jeg ved ikke, hvorfor jeg holdt knappen inde der. Så Danish ser, husk at tjekke Danish ud, hvis I ser det over ved ham. Ja, det Ja, mere. Og Helland siger, husk at se hans video. Ja, ja. Det her, man bare ønsker, man havde lidt bone meal. Der. Ønsker, hvad sagde du? Det her, man ønsker, man bare har lidt bone meal. Ja, tak. Jeg overvejede også at lade være med at plante dem for at få en som eller for at få et skeleton frem. Ja. Men det var måske lige modigt nok i starten. Mand, jeg er ved at miste hunger nu. Tryk din mund. det er ikke godt. Danish. Hjælp, hvad skal jeg gøre? Jeg tænker, det er en god idé, at jeg spørger dig, siden du... Nej, det er det. Nej, det... Never mind, Danish. Jeg spurgte ikke. Nå, lad os se, om vi kan komme ned og få sådan noget kul her. Det kunne være lidt dejligt. Men som sagt, folkens, husk at tjekke Danish ud. Han er sgu en god gut. Ja, han laver noget godt content. Plus er han også med her. Og han er med på Duckcraft. Så til dem, der gerne vil se meget Duckcraft, så ved jeg, at han lægger Duckcraft ud og sådan lidt af hvert. Ja, altså... Så husk at tjekke ham ud. Hvordan går det? Stille og roligt frem, mand. Overlever du? Ja, 3 hunger points lige nu. Men jeg har fået en æble mere nu. Overlever du første episode, eller? Ja. Okay. Så dårlig er jeg heller ikke. Jeg skal lige se, om jeg har fået et æble eller andet. Det kunne være dejligt. Nej, det har jeg ikke. Damn. Og jeg går også bare og venter på, at mine træer, de vokser så store. Og det er det samme med mine seeds, dem venter jeg også på. Jeg kan nærme mine lige lidt mellemtiden. Ja, same. Jeg har fundet kul. Og det fik jeg relativt hurtigt også. Det er lækkert nok. Ja, det var ikke så fandens langt ned. Ja. Det var tilt. Jeg tog skade fra gravel. Nu får jeg så se, om man regainer det, eller hvad man gør. Ellers så er jeg fucked. Så har jeg allerede mistet et halvt hjert på grund af gravel. Jeg gør en spider. Jeg tror altså ikke, man regainer, så måske... Jeg har fuldt for liv igen. Altså, måske prikkede den der bare, men altså... Det er godt, at jeg kun mistede et halvt liv, er det jo. Jamen, fordi, altså, jeg har lige mistet et halvt HP, og jeg har ikke regainet det. Har du fuld hunger? Det har jeg så ikke, men... Men den gør det vel også kun, hvis du har fuldt, mener jeg. Okay. Ja, nu er der kommet nogle træer. Men dude... Ja. Vi overlevede første episode. Vi gjorde.
fordi vi skal til at slutte nu. Puh, en episode. Ja, det er noget en hektisk start, hva'? Ja, for delen. Så, folkens på begge kanaler, tusind tak, fordi I har kigget med. Vi håber, I vil se frem til de her episoder her. Det gør jeg helt klart. Vi skal helt klart gøre det endnu mere. Det bliver sjovt, det her. Husk, at vi lægger de her episoder ud hver anden dag. Så vi skal snakke ret meget sammen. Det skal vi. Det bliver sjovt. Yeah. Så tusind tak, fordi I har kigget med, folkens. Og vi ses i næste episode. Hey.